Om lidt fodboldmagasinet 2KU, og bagefter et brag af spænding og action. Kill Bill. Quentin Tarantino-filmen med Lucy Liu. You didn't think it was going to be that easy, did you? Og Uma Thurman. Yeah, I kind of did. Dansk TV-premiere lige efter 2KU. Og i morgenaften en anden barsk, men virkelig verden. Station 2 tager dig med ind i et fort af et fængsel for de allermest farlige og voldelige. Personalet har sjældent direkte kontakt med disse fanger, fordi de er så farlige. Se det i Station 2 Special i morgenaften 20.50. Vind en Nissan 4x4. Hej Knud, mig har du aldrig set før. Det er dig for Kvik. Vi starter helt forfra. Okay. Jeg har taget en helt ny kassette med til dig. Kvikspillene er lavet om, de er blevet bedre, billigere og sjovere. Bedre og billigere? Du lyder som en sælger. Men det er det også. Nå ja. Nu kunne du vinde op til 5 millioner, og der vinder chance på hver tredje lod. Hver tredje? Ja. Nej. Jeg har taget en forkert med. Det er den til supermarkedet. Op med det! Det er også en slags supermarked. Bare 200 gange mindre. Hvad synes du? Jeg kan godt lide det. Du tænker stort. Du finder ikke engang under ide. Nu er der flere større præmier i Kvik. Syv TV-dage, Danmarks TV-blad. Få en stor TV-guide med 39 kanaler og 90 filmomtaler. Og læs også det seneste om de kongelige kendte. Syv TV-dage, kun 8.25. Bliv VIP-medlem på spiltv2.dk. Så kan du spille poker og deltage i masser af pokerturneringer. Klik ind på spiltv2.dk. Prøv vores nye Vasa Gourmet. Et lækkert knækbrød bagt på rug, krydret med kommen og drysset med havre. Sæt kursen mod jeres egen ønske. Øer Maritime Ferieby i Ebeltoft er et enestående miljø af helårs fritidsboliger med direkte vandudsigt og med mulighed for egen bådeplads. Der er aktiviteter og sportsmuligheder for enhver smag og alder, og med den smukkeste natur og spændende oplevelser lige i nærheden. Lad drømmen blive til virkelighed. Besøg vores salgskontor i feriebyen eller klik ind på hjemmesiden. God arkitektur påvirker mennesker. Hus skal være et særligt sted at være og noget særligt at se på. Så må arkitekturen gerne være lejende. Normalt, når man træder ind i et hus, så ved man præcis, hvad der venter en. Det gør man ikke her. M2. Huse tegnet af Danmarks bedste arkitekter. Et godt tilbud. Ja, nu kommer den nye møbelavis fra Jysk med masser af fantastiske tilbud. For eksempel får du 30% rabat på hele vores eksklusive Liva E3-serie. Vælg mellem kommoder, skænke, vitriner og reoler i allerbedste kvalitet. Se flere tilbud i møbelavisen, som du har modtaget i din postkasse. Jysk. Et godt tilbud. Søndag den 15. oktober er der mini solo rocks for hele familien i parken. Kom og hør Sugar Babes. Pauline, B-Boys, Martin og Ketil og mange flere. Billetterne koster kun 75 kroner og kan købes på billetlugen.dk eller på telefon 70 263 267. Ligesom landstræneren samler de bedste spillere, samler vi nu 6 stærke selskaber i den danske energisektor. Sammen kan vi spille en større rolle, både herhjemme og i Europa.
DONG har den store ekspertise med udvinding af naturgas og olie. Og ingen ved mere end Energi E2 om den vindenergi, der nu dækker 20% af Danmarks elforbrug. Fibernettet er fremtidens kommunikationskanal, og NESA er allerede i fuld gang med at rulle det ud. Elsams værk i Skærbæk er ikke bare effektivt, men også skånsomt over for miljøet. Samle vores erfaringer for at kunne sikre en stærk og uafhængig energiforsyning til danskerne og for at kunne gøre os gældende i Europa. Vores nye navn er DONG Energy. For mig er det gode. De fire mekanikere skal have en gammel Carina til at matche et gus. Det passer bare ikke til mig, altså. De får hjælp til bilens nye look af livsstilsekspert Gitte Madsen. Den skal I lade inspirere af. Det er en natpot. De lægger kræfter og fantasi i. Se, hvad ejerne siger til den nye karret. Fire hjul og en overhaling, onsdag kl. 20 på TV2. Hvad er strandfodbold? Ja, hvad er strandfodbold? Og hvad har det med voodoo at gøre? Brasilien har med den største tradition for voodoo. Jeg har aldrig deltaget i sådan et ritual før. Jeg synes, det er helt spændende. Få svaret i morgen 21.50 på Zulu. TV2 og Volkswagen Fox præsenterer FC Zulu. Her går en af SAS-ligaens bedste målmænd, Arrigo Nysko, mener, at han og OB kan blive danske mestre. Efter 9 nederlag i træk fik Kim Poulsen og Vejle endelig point i SAS-ligaen mod Vejle.